Mogens, vi er nu på Fuglekær. Hvad er Fuglekær Udviklingscenter? Ja, Fuglekær Udviklingscenter er en institution under Vejle Amt, som har plads til 22 beboere med fysisk eller psykisk handicap. Og vi bor lidt ude på landet, men først og fremmest skulle Fuglekær Udviklingscenter gerne være et sted, hvor det kun er vores egen fantasi, der sætter begrænsninger. Det skulle gerne være et sted, hvor vi har dagen fyldt med nogle spændende og sjove ting, men samtidig vi også tager vores arbejdsopgaver alvorligt. Men det vil jeg gerne fortælle noget mere om, og jeg synes, vi lige skal gå indenfor. Men man skal også huske, når man er så et sted som her, hvor dagen kan være problemfyldt, at man ikke selv skal, eller man skal ikke kaste med sten, når man selv bor i glashus. Men lad os gå indenfor, så kan vi uddybe tingene lidt nærmere. Fuglekær Udviklingscenter er en del af det gamle forskningscenter, som lå i Brejning, som jo på et tidspunkt var Nordeuropas største institution for dengang jo vi kaldte dem åndssvage, men i dag så siger vi psykisk udviklingshæmmede. Og i 1990 effektuerede man en plan, som Vejle Amts Kommune lavede, hvor man havde besluttet sig for at nedlægge forskningscentret i Brejning. Og der blev lavet 6 små institutioner, eller udviklingscenter om man vil, og deraf er vi så den ene del. Selve gården, som vi bor på, ligger jo imellem Vejle og Fredericia. Det er så vores hovedcenter, så har vi, som vi siger nogle gange, en mindre filial i Børkop, som hedder Fabersvendsgård, og hvor der så også bor 10 af vores beboere. På selve Fuglekær bor der 12 beboere, i øjeblikket bor der 13, og alt i alt så er vi 56 mennesker, som arbejder her. Gården har været brugt også i en gammel Brejning-tid, og hvis man kigger rundt på vores bygninger, så ser man årstallet 1929, men den er sådan bygget lidt i forskellige etaper, kan man sige, eller i trin. Men det har været brugt som et sted, hvor at de mest velfungerende, fortrinsvis mænd, har kunne komme ud og blive oplært i landbrugets teknikker, og så måske derfra kunne komme lidt ud i det polariserende samfund, hvilket har været en hård kamp på daværende tidspunkt. Men her har altså både gået køer og grise og ting og sager rundt i vores stalle. Vi har vores bopæl herude, og vi har vores beskæftigelse herude. Det skal siges, at det er ikke nogen tvang for os, altså ingen tvang for beboerne at skulle arbejde på vores eget udehold. Men for nogle af dem der har de simpelthen sådan en krise i deres liv, at de kan ikke gå ind i de traditionelle beskæftigelsestilbud. Og der er det vigtigt, at vi kan tage de personaler, som kender deres personlighed og deres problemer, og lade dem gå med over i beskæftigelsesdelen af den tid af dagen, hvor man skal beskæftiges. Og så bliver den struktur så fast, at man i virkeligheden lever et ret struktureret tilværelse i en lang periode af ens liv, og det er der altså nogle af vores beboere, der har vældig meget brug for. Fælles for alle vores 22 beboere er, at de reagerer voldsomt i nogle tilfælde, så frem der er uro i deres normale tilværelse, og det er selvfølgelig noget af det, vi arbejder på at få formindsket på en eller anden måde, fordi at der er jo ingen mennesker, der reagerer ud af rettet, fordi de synes, det er spændende, men det er fordi, at deres sprog og måde at kommunikere på er mangelfuld. Vi har mennesker, som bor her, der har en dom til at være, på grund af, at de er kommet i klemme i det juridiske system, og man fra psykolog og dommers side har vurderet, at de ikke er egnet til at sidde i et almindeligt fængselssystem, og man så skal i et behandlingsmiljø i stedet for. De mennesker er selvfølgelig underlagt nogle restriktive regler for, hvordan man må komme og gå, og det prøver vi også at efterleve, og det kan godt give en meget firkantet hverdag. Men alfa og omega for os, det er, at personalet kender dem så godt, at vi ved hvor vi har dem henne i alle 24 timer i døgnet. Hanne, jeg var inde på afdeling A for at skulle møde personalet og beboerne på afdeling A. Men der var ikke nogen mennesker på afdeling A. Nej. I stedet for at tage ud til Vork, her tager du alle sammen. Hvad foregår det egentlig i Vork? Ja, vi er taget herud til Vork, fordi vi gerne vil lave noget, der hedder et fremtidsværksted med alle beboerne og alt personalet. Og så skulle vi finde ud af, hvad vil være de ideelle muligheder og sådan noget at gøre det i. Og der fandt vi ud af, at det skulle faktisk være en spejderlejr. Og den vi så faldt for, det var den, der ligger her i Vork. Så derfor fandt du os herude. Og vores fremtidsværksted, der havde vi nogle visioner om, at
beboerne i dagligdagen derhjemme har utroligt svært ved at udtrykke kritik over, hvordan tingene foregår i huset. Og de har utroligt svært ved at fortælle, hvad er det, de gerne vil fremover. Og så havde vi nogle intentioner om, at et sådan fremtidsværksted måske ville kunne hjælpe os lidt på vejen. Fordi der er nemlig en kritikfase, hvor beboerne virkelig skal komme med noget kritik. Og det har faktisk vist sig i går, at det var utroligt svært, men det lykkedes dog at få meget kritik af den. Og det vi så har lavet i dag, det er, at vi har kigget lidt på, hvis vi nu havde alle ressourcer til rådighed, vi skulle ikke kigge på økonomi, eller vi skulle ikke noget som helst, vi kunne bare ønske os, hvad vi ville, og vi skulle lave vores eget bomærke til fuglekær, vores eget kendetegn for fuglekær og sådan noget. Det er det, vi har gået og lavet med i dag, og det har virkelig været utroligt spændende og utroligt inspirerende, og også for beboerne, og vi har været meget benovet over, at beboerne egentlig har så kreativ en fantasi, som de har. Det vi så skal i morgen, det er, at der skal vi forsøge at få den kritik og de fremtidsvisioner, som beboerne har givet udtryk for, dem skulle vi gerne have samlet, sådan at vi kan sige, hvad har vi så mulighed for at lave, når vi kommer hjem? Hvad er det, vi skal arbejde hen imod for at tilgodese det, som vi har fået af beboerne? Og det er noget af det, vi forventer os utrolig meget af, når vi kommer hjem. Fordi så håber vi på, at de er blevet endnu mere inspireret i at komme med noget mere kritik. Eller vi skulle prøve at kigge på de plancher, vi har lavet på vores fantasier, for der står faktisk utrolig meget, og der er kommet nogle fremragende logoer frem, som vi kan bruge på vores hus. Undskyld, men hvad foregår egentlig her? Ja, vi er ved at gøre klar til at tage en fantasirejse. For at få frigjort noget energi og slappe af i kroppen. Og dermed kunne få nogle idéer til, hvad man kunne forestille sig at gøre, hvis alt var tilladt. Og så i morgen så skærer vi ned på det, og så begynder vi at kigge på, hvad kan vi så gøre af det, som vi får lavet i dag. I havde sådan en kritikfase i går. Hvad var det, I lavede? Det er jo sådan noget, vi snakkede om, hvordan vi skulle gå på hinanden, og gå ind på hinandens værelse, besøge hinanden. Og hvad for nogle ting vil du gerne have lavet anderledes inde i huset? Jeg vil gerne have lavet anderledes, så jeg havde en fredag eller en lørdag at støve, fordi fandme det gør der manden. Banken nu hans, du skulle du også støve. Jeg har sgu sørge for at give den et glas vand, fordi de snakker alt for mig, så de bliver tør hals af det. Så jeg har sørget for at give den et glas vand alle sammen. Synes du, pædagogerne taler meget, John? Ja, de laver ikke en ski anden. Det er jo ikke kun beboerne, det er nej, hvad her pædagog, det er jo lige så meget beboerne også. Vi er ude fra en post, i nat til kl. 11. Og på orienteringsløb? Ja, og vi gik, og det var mørkt, og vi skulle have lommelygte med. Vi skulle have lommelygte med. Var det spændende? Ja, ja. Det var det, men vi fandt ikke togeren, og den skulle vi med at finde, men vi fandt den ikke. Var det helt mørkt dengang, Eva? Ja, ja. Det er jo dovne mørk. Er du bange, når det er så mørkt? Jeg kan sgu ikke lide. Vores pædagogik til beror på aftaler, og vi har tillid til hinanden. Kan vi to lave en aftale sammen? Jeg som personale og du som beboer. Kan vi lave en aftale, som kan holde? Så kan vi også komme videre sammen. Hvad laver du her? Ja, jeg er socialpædagog her. Arbejder med psykisk udviklingshæmmede. Hvad er det for dig, der synes, at det er behageligt at arbejde inden for det her område? Det er, at hver dag ikke er ens. Hver dag det er et modspil, og det bliver brugt. Det bliver brugt. Og det er, at der sker nogle ting. Altså tag vores drivhus derude, at det bliver rejst, og der bliver holdt rejseskild på det, og vi møder 25-30 mennesker sammen der og hygger os. Det er, that's life. Den lidt specielle adfærd, som vores beboere har, så er det utrolig vigtigt at lære deres mest intime tanker at kende. Og det vil altså for eksempel de inderste seksuelle følelser og tanker og den slags ting og sager. Og for ligesom at komme ind og snakke om de der ting, der er det ikke altid, at vores beboere er lige velvillige indstillet over for det. Så derfor der nogle gange der benytter vi os af sådan fysisk aktivitet. At det er tit sådan en samtalesituation, den kan føles utroligt presset for vores beboere. Ligesom for at tage det der pres, og ligesom for at udløse spændingen på en konstruktiv og god måde, så kan vi for eksempel løbe en tur, eller
gå en lang tur. Og ligesom også, at det tit virker som rimelig forløsende og lettere for vores beboere at tale, når man går. Og til i visse situationer er det meget praktisk at bruge det. Der er faktisk et ord for det, vi kalder det walk and talk. Jan, jeg ved, at der er beboere, som ikke længere er indskrevet på institutionen på den måde, at de bor på Fuglekær, men de befinder sig i en lejlighed et helt andet sted, i en anden by. Hvordan foregår kontakten med de personer? Ja, der er de tilfælde, som vi kender, den normale praksis, det er den lejlighed, som sagt, som vi har her på stedet, som de så bor i en periode. Altså sådan den praksis, vi har benyttet os af nu, det har været cirka et års tid, hvor vi har brugt til at lære de her ting op. Og så er de så flyttet ud i en lejlighed i deres respektive kommuner. Og sådan som det har fungeret indtil nu, der har vi haft en aftale med de her kommuner om, at vi som en slags entreprenørordning besøger vores beboere typisk 5 til 10 timer per uge, og vi så ligesom stadigvæk holder kontakten med lige i et halvt år til et helt år. Vil I sige, at beboerne efter et kortere eller længere ophold på Fuglekær forsøges at gøre egnet til at kunne klare sig selv i egen bolig med, han har sagt, en normal tilværelse? Er det målet for alle beboerne her på stedet? Man kan ikke sige, at det er målet for alle beboere. Altså, det er meget afhængigt af, hvad vores enkelte beboere de ønsker, hvilket funktionsniveau de har, hvad de er i stand til. Men vi tilstræber, at de kan få en så selvstændig boform som overhovedet muligt. Men selvfølgelig skal det være tilfredsstillende for beboerne og også for de kommuner, som modtager vores beboere. En af vores tidligere beboere står nu i den situation, at han bor i en 2-værelses lejlighed oppe i Brejning by. Han bor sammen med sin kæreste, og han har boet sammen med hende i omkring et års tid. Han har et arbejde over på Faber-Svensgaard som pedelmedhjælper. Man kan sige, at han er et godt eksempel på, at integrationspolitikken, den kan virke. Ja, det er hårdt at skulle være opmærksom hele tiden. Det er hårdt at mange gange at skulle sætte sig ud over det, der er inde i ens natur. Der kommer alle de andre derude. Der går uger imellem, at vi er magtanvendelser. Der kan måske også gå måneder nogle gange. Det kan det i hvert fald gøre imellem, at man selv er med det ene. Men jeg siger, den psykiske del af det af volden er nok det med, at man ved, at det ligger der latent i klienterne, og man er nødt til at være forberedt på det. Men den egentlige vold er jo en forsvindende lille del af arbejdet. Den største belastning er at vide, at det kan komme, og vide, at jeg vil sige, specielt hvis man ved, at man ikke er rustet til at klare situationen, så er det en belastning. Jeg slår dig fandme hjem med din magtbegærlige idiot! Stop med de trusler der, så må du gå op på de værelser. Nej, gider du! Kim, vi har lige set et lille klip med en rekonstruktion, hvor du var ude for en fysisk magtanvendelse. Det ser jo lidt voldsomt ud, Kim. Hvordan oplever man det som beboer, hvis personalet tager fat i en og fører en sådan med vagt på værelset og holder en, så længe man sådan er urolig? Hvordan oplever du det? Det oplever jeg selvfølgelig som en helt ubehagelig måde. Det er ikke sjovt for mig, at det blev fastholdt af personale. Og jeg ved også, at det heller ikke er sjovt for personale. De er nødt til det. Så går det 10 minutter til et kvarter efter, så var jeg faldet til ro. Og så kan vi gå ud og snakke om det. Og så gik det 2 minutter, så var vi gode venner igen.
Og så var alting godt. Når enden er god, er alting godt. Hvad der giver mig glæde ved at gå på arbejde, det er netop ved at arbejde med mennesker. Og det er netop at arbejde med den beboergruppe, vi har med at gøre her. Det giver mig glæde. Det giver mig glæde at se et resultat. Det giver mig glæde ved at kan se, at vi kan skabe en dagligdag, der giver indhold i tilværelsen for vores beboere. Og kan se, at der er en drift fremad, således at de kan nå målet. Og det er at komme væk fra afdelingen her, eller huset her. Altså komme væk fra dommen. Det giver mig glæden. Omvendt set, Bent, hvad frustrerer dig? Hvad der frustrerer mig? Ja, hvad frustrerer mig? Det kan frustrere mig, og ja, det er svært at svare på. Men det, der kan frustrere mig, det er selvfølgelig, at hvis tingene bliver for komplicerede. Vi er jo en stor personalegruppe, og det at være en stor personalegruppe og skal nå sammen om det samme emne, vores beboere, og finde fællesnævner for, hvorledes vi griber tingene an, det kan godt være frustrerende indimellem. Her i hus C, der har vi 3 beboere, som har det til fælles, at de alle har et hørehandicap, eller de er døve. Og vi har Tine, som er 30 år gammel. Og vi har Lidy, som er 39 år gammel. Og så har vi Thomas, som er 17 år gammel. Tine, hun arbejder her på gården hver dag. Hun arbejder i skoven. Saver træer op og forskellige. Og der har vi Thomas her. Han arbejder også her på gården hver dag. Han passer dyr. Men det er også rigtigt, og Thomas han fortæller nu, at Tine hun går også i skole. En gang om ugen. Og så har vi Lidy. Lidy derovre. Hun arbejder på en fabrik, en maskine. Ja. Ja. Lidy, hun tager med bus hver dag, fortæller hun. Og tager på arbejde med bussen hver dag, og kommer selv hjem hver dag med bussen. Vi har haft vold her. Men altså i og med, at vi har fået de rammer, og i og med, at vi har fået gården her i det hele taget, og der sker meget mere rundt omkring. Det har altså gjort, at volden ikke præger dagligdagen overhovedet. Så meget, som den har gjort. Vi har været meget opmærksom på, hvis der er nogle folk, man har kunnet mærke på folk, at de enten er ved at køre tør for luft, eller hvad det nu er, eller at de har det dårligt, at man så simpelthen stikker til folk, og så spørger, hvad der egentlig er galt, og så prøver at hjælpe folk så meget som overhovedet muligt. Fordi det er jo netop en ting, man kan køre ned på, hvis ikke det bliver opdaget i tide. Og Lars, han kommer altid, når han ikke skal komme. Hvem er han? Ja, han er jo pædagogmedhjælper, ligesom jeg er. Og han kommer altid væltende på de mest mærkelige tidspunkter. Udeholdet, det er ikke et sted, hvor vi regner med, at de skal blive. Det skulle gerne være et sted, hvor et springbræt, så de kan komme videre til mindre indgriben i deres personlige adfærd. I forhold til afdelingerne, så kan man sige, at den handleplan, som afdelingerne skulle have for hver enkelt beboer, den skulle vi gerne følge op på i den udeholdsfunktion, vi har. Og der har vi jo for det første rammerne på fuglekær. I har været hjemme og kigge på dyrehold og på vores jord derhjemme, men vi gør jo så også det, at vi tager i marken. Og det er sådan noget som det, vi ser her, at vi simpelthen har købt noget bøgetop, og det skærer vi op i noget brænde og kører hjem og får forarbejdet, og så sælger vi det så videre. Og det gør jo så, at der er mange situationer i sådan en beskæftigelse, som lige den vi sidder i her, hvor man kan sige, at beboerne de får nogle jeg-kan-oplevelser. Altså vi har 3, som
har taget kørekort til traktor, og det får de jo så rig mulighed for at bruge i hvert fald. Den umiddelbare glæde, det er jo at se, det er jo at svinge sammen med beboerne, altså både i de situationer, hvor de har det rigtig skidt, og i de situationer, hvor jeg kan se, at de har det godt. Og der kan jeg jo så sige, at der har jeg fundet ud af, med mig selv i hvert fald, at der får jeg også mulighed for at spille på mange tangenter i mit liv. At jeg kan svinge med i de situationer. Så det er hovedårsagen til, at jeg er glad for at køre på arbejde. Og så kan jeg da sige, at frustrationerne, det kan være, eller de dårlige sider af det kan jo være, hvis ting ikke fungerer, og det må man skulle så prøve at tage med oprejst pande. Altså jeg kan huske, noget af det første, vi købte ind med salt for øje, det var 20 gæs. Og de her gæs, de skulle så slagtes på et tidspunkt. Og de skulle så også gøres rene, og alt det der, det gik fint. Men sådan nogle gæs, de skal også svitses. Man skal have de sidste hår af. Og det vil vi så gøre nede i kælderen, fordi det blæste så meget, at vores blæslampe den gik ud. Og mens vi stod og brændte de her gæs af, så stod der skulle lige pludselig 5 brandfolk eller brandmænd fra Fredericia Brandvæsen inde i kælderen. Og det var så brandalarmen, der var gået i gang, fordi det har udviklet sig meget røg. Så det kan man sige, det er en af de ting, som både er sjov, men som jeg da også godt vil have undværet i hvert fald. Det koster 7.000 kroner at få besøg af de brandmænd. Og få slagtet 20 gæs? Og få slagtet 20 gæs, ja. Det har jeg hørt for mange gange. Vi er en institution, der hører ind under Fuglekær Udviklingscenter, og vi har 10 beboere med adfærdsproblemer, og de har også en psykiatrisk overbygning. Og deres dagligdag, den foregår på værksted, og når de så kommer hjem på arbejde, så har de nogle huslige gøremål. Vi var i den situation, at vi skulle vælge et nyt bosted, og der var vi rundt og kigge sammen med folk fra amtet, og fandt det her sted her, som var til salg. Og det synes vi, at det var godt på grund af beliggenheden og de frie omgivelser, som vi var vant til fra det gamle Brejning, hvor vi lå nede ved fjorden. Da vi flyttede herover, der flyttede vi hele huset fra Brejning, beboere og personale herover, og det har egentlig været godt. Også da vi flyttede, ikke, altså, vi var meget skeptiske, ikke, og hvordan skulle det gå med at komme fra det gamle Brejning, og så de omgivelser dernede, og så lige pludselig stå noget helt splinter nyt, og vi var meget, meget skeptiske, men altså, vores tvivl, den blev i hvert fald gjort til skamme. Hans, du har sagt, at beboerne de er på værksted, de arbejder ude et andet sted. Ja. Hvor er jeres beboere placeret? På hvilke værksted arbejder de? Vi har en 3-4 beboere, der arbejder på Fjordhøj i Brejning, og så har vi et par stykker, der arbejder på dagcenter Kældersgård, og så har vi en, der går i skole, men som slutter nu efter sommerferien, og så skal arbejde på Fjordhøj efter sommerferien. Kan jeres beboere, kan de selv gå på indkøb og profitere af at bo så tæt på en by? Det kan de godt. De går selv ned og handler dem, der kan, og ellers er de med personale følger med. Og det har de nyder de godt af, og de er med ned at handle og går mange ture rundt omkring i området her. Du har 25 års jubilæum i år inden for forsorgsområdet, så du har været med til en gennemgående udvikling inden for særforsorgen. Ja. Hvordan ser du på de store forskelle, der er i dag, og da du startede for 25 år siden? Hvad er den største forskel inden for området, synes du? Ja, det er også rigtigt. Det har gjort i hvert fald, at vores dagligdag og beboernes dagligdag er blevet betydeligt bedre, end der var i de gamle omgivelser. De kan gå ind til sig selv, hvis de har tid eller vil have sådan en time-out, hvor de ikke gider os andre. Jamen, så kan de gå ind og lukke døren og sige, her bor jeg. Og vi andre, vi har altså bare at banke på, hvis vi vil ind og snakke med dem. Ikke? Så det er ligesom i et normalt hjem, ikke? Og man har sine egne 4 vægge.
og de kan gøre ligesom de har lyst til. Og det har været et stort plus, da vi flyttede. Vi flyttede fra en meget gammel bygning fra 1921, hvor det største værelse var på 12 kvadratmeter, og man har fælles bad. Man har en masse toiletter, nogle er godt nok med skillevæg, men her er de dem selv, og det har været et stort plus for os. Men på denne dag, der bliver du med. Aldrig mere gør du mig til grin. Kan du prøve? Jeg kan ikke. Prøv at.